fuldstændig fuld af fortællinger, som danske forfattere har skrevet frem, ikke? Altså, det er jo en hovedstad, som man virkelig har valfartet til. Vi er jo så heldige i den her sammenhæng, at det er et så lille land, så mange tager mod København og prøver at finde deres indre kunstner frem. Og det er der mange danske forfattere, der har gjort igennem århundreder faktisk. Man kunne jo vælge rigtig mange forfattere, men lad os tage et kig på vores bogreol her og se, om der ikke kunne dukke lidt frem. Altså man kunne jo vælge Søren Ulrik Thomsen herom, som var sådan den store digter, der var med til at rive Parnasset ned i 80'erne og bygge det hele op igen. Man kunne også smutte i bofællesskab, skulle jeg til at sige, eller i hvert fald i en slags andelsforening med lejlighedssanger og Stine Pilgaard. Som skriver virkelig humoristisk om, hvordan mennesker opfører sig over for hinanden. Man kunne også tage med Jonas Eika ud efter solen og tage ind på, på Kongens Nytorv, hvor en af hans fremtidsnoveller foregår. Jeg synes dog ikke, det er der, vi skal starte. Jeg synes, vi skal starte med en litterær vandring ud i Michael Strunges København. Vi har ham stående her, den her meget, meget flotte samlede Strunge, fra Borgens forlag, det hed engang Borgen. Strunge var jo virkelig en 80'er punkdigter, der virkelig kunne skrive sig ind i byen og lade byen skrive sig ind i ham. Jeg synes, det var oplagt at lægge ud med ham, tage fat i hans København, vandre lidt rundt. Måske skulle vi også læse lidt op undervejs på vores vandring. Og så må vi se, hvordan Strunge han inspirerede København, og hvordan København satte sig fast i ham. Er det ikke Strunge, vi tager? Jeg synes, det lyder som en strålende idé. Jeg tror, vi kan vise nogle rigtig spændende sider af København gennem hans litteratur. Så jo. Men så lad os komme afsted og kigge på Michael Strunges København. Yep. Knuser uret med mine tanker. Jeg lever kun med livets hastighed. Skifter hurtigt til ny forklædning. Jeg behøver forandringer med livets hastighed. Danner kontrast, behøver ingen camouflage. Død og træt af ikke at være mig selv. Skifter farve, anarkistisk kameleon. Kaster masken, ændrer leveform. Mit sind går ud af mit hoved. Skiftende sind, efter at have været død. Endelig. Det lader til, at jeg nu ved, at jeg ikke har et uforgængeligt selv. Så er vi jo ved huset i Magstræde, som sådan bliver et af de der store øjeblikke i 80'ernes poesi. Det er herinde, man samler en masse kunstnere, især poeter, og prøver at skabe en ny stil for, hvad er det 80'ernes kunst skal være. Og det ender faktisk ud med, at Gyldendal udgiver et slags magasin. Et skrift, ja. Hvor man ligesom prøver at udstikke en retning for, hvad det skal være. Og en af de mest markante personer, der er med i det her, er jo Michael Strunge. Mm. Han er ikke med til at udgive det. Det er blandt andet Søren Ulrik Thomsen, der sidder med det. Men Strunges oplæsninger og digte er noget af det, der er med til at definere det. Strunge kom jo ind fra Hvidovre, ikke? Altså, og var meget fascineret af byen og hvad det var, byen havde at tilbyde, ikke? Der var den her den tunge hemmelighed i hver en baggård, der lå hen over København. Der var neonskiltene, der var mørket. Trafikken, ja. Og lysene, og lydene ikke mindst. Og altså på en eller anden måde var der en fuldstændig vanvittig fascination af byen på godt og ondt. Ikke? Sådan, både de mørke og de lyse sider. Ja, det var som om nat og dag på en eller anden måde skulle opløses, ikke? Altså det var som om at natten var lige så meget et sted man levede, ikke? Mm. Altså som at man gjorde det om dagen i lys. Ja, det er det han skriver i sin digte, ikke? Altså sådan, det er meget den centrale kerne i rigtig mange af digtene. Ja. Lige præcis de her ting med hvordan byen som helhed har et subsurium med alle de her forskellige ting, ja. som både handler om og altså det, der sker i byen, larmen og lyden og alt det her, vi snakker om, men også sådan det der med at have sin krop i byen og finde sin identitet i byen.
natmaskinen, som han kaldte byen, ikke? Altså en levende organisme, der hele tiden var i gang. Og det var jo den der drøm, ikke? Altså det var meget tydeligt i hans dækning, at den der drøm om byen og om hvad man selv er i byen. Og det var også det, der definerede meget den generation, ikke? Altså det kan man jo også se både med Søren Ulrik Thomsen, Bo Gren Jensen og andre. Det der med at definere sig selv i byen var jo en meget, meget stor ting for 80'er-digterne. Ja, altså, det er jo sjovt, det ligger sådan et sted her, ikke? Altså, Magstræde. Jo, fordi Magstræde er jo en af de ældst bevarede gader i København. Mm. En af de steder, der virkelig sådan, hvis man har noget af den gamle stemning, så er det her. Og det var også herinde i huset i Magstræde, at 68'ernes ungdomsoprør havde sådan deres højborg. Så det, på en eller anden måde er det med til endnu en gang at samle en ny generation om noget nyt. Og nu er det ikke et ungdomsoprør på den måde, men det er et oprør i poesien og blandt digterne. Og det var jo også her, ikke bare Strunge, men også Søren Ulrik Thomsen og Pia Taftrup og Henrik S. Holk, blandt andet, ikke? F.P. Jack, ja. Selvfølgelig. Men det, der var interessant, var jo også, at altså, der er jo mange, der har skrevet sig op imod 80'ernes digtere sidenhen, og især jo imod Strunge. Det tænker jeg også er sådan noget økopoesi, er et godt eksempel på at skrive sig op imod, hvor der også er nogen, der skriver med, ikke? Altså, og virkelig hylder byen. Ikke? Ja. Altså, der er en anden sådan sansning i 80'erne, som vi jo kan se i særlig Strunges mange digte. Det, der jo så er interessant, er vel i virkeligheden, hvad det er for en drøm om byen, der er i 80'erne. Fordi der er København jo en meget stor by. Det er en helt anden måde at se og opfatte byen på, end vi gør i dag. Man hører jo tit om, at i 80'erne gik unge mennesker rundt i de store byer, når det regnede, tænkte de, det er sådan, atomregnen kommer til at se ud en dag, og gaderne ligger øde og våde hen. Og det er jo den æstetik, som især Strunge jo også skriver sig ind i, ikke? Med alt det her, alle de her udtryk og farver og oplevelser og de der små snapshots hele tiden af, hvad det vil sige at være på farten i byen. Mm. Og virkelig hylder byen, ikke? Altså man kan også sige, at 80'erne og de digtere, som ligesom kom frem i 80'erne, havde en anden stemme, også i samfundet. Ja. Altså digterne havde en, selvom de prøvede ikke at videreformidle 70'ernes kollektivisme, så havde de alligevel en eller anden form for kollektiv stemme, som rungede ud blandt de unge, og som sådan larmede på en helt anden måde. Og det er ikke for, det handler ikke om digterne i dag, men det var en anden måde. Altså digterne fra 80'erne vil selv ikke litterære huske. Ja. Fordi at de på en eller anden måde var så definerende for, hvad det var for en tid. Og det synes jeg på mange måder er ret interessant, særligt når vi står et sted, hvor det er virkelig sådan, altså, hvor der har været nogle store stemmer, som har runget ud i byen. Mm. Det var også det, der skete, da det var de samledes her i Magstræde. Ja. Altså sådan, at de fik, selvom de på ingen måde sådan sad lovene af hinanden og skrev sammen, så fik de alligevel skabt nogle meget fælles temaer, som man kunne afspejle sit egen sind eller sin egen virkelighedsopfattelse i dengang. Ja, og så var det jo også, og det kunne vi måske tale om, når vi kommer videre til det næste, hvor vi skal hen. Det var jo en tid, hvor også København ændrede sig enormt meget, og hvor de nye digtere især tog det nye København til sig. Så måske var det med, at København også var med til at definere de digtere i virkeligheden ekstremt afgørende for, hvordan man kom til at se på dem også. Altså var det i virkeligheden København, der var med til at definere dem lige så meget, som de var med til at definere livet i en stor by. Meget interessant. Lad os se, hvordan vi kommer til næste sted. Ja. Byliv. Byen i sin døgnløshed. Lyset har den selv. Menneskene leverer energi om dagen. Om natten udveksles hemmelige ord med himmellegemerne, der ligner flyvemaskiner og satellitter, insekter og fartøjer gennem nattens dunkle klarhed. Kun få sanser disse radiosignaler, elektriske nervetråde og glødende neonøjne. Kun de lysende vinduer hos de vidende, lamper, maskiner i byen om natten. Om dagen er alt så stille bag larmens maske og tilforladeligt. Men byen tænker sort og venter på natten. En dag går solen helt ned. Det ser byen hver nat, hvor støvfnug forsvinder på himlens lak. Veje fører ud af byen, huse strækker sig mod himlen, en tålmodig venten.
Nu står vi jo i Indre By i København. Mm. Det er jo en gade, der har ændret sig rigtig meget. Ja, må man sige. Det er grunden til, at vi står her. Kan vi, faktisk, vi kan ikke vise, hvorfor vi er her, men det var lige præcis her, at Café Sommersko lå, ja. Som var en af de første caféer i Norden, faktisk. Måske den første endda, fra 1976. Og det var en café, som så lukkede i 2017. Ja. Og det her sted var jo højborg for kultur og kunst. Det var en kunstner, der åbnede caféen, fordi han gerne ville skabe et kulturelt samlingssted i København. Ja. Og det var et sted, hvor Michael Strunge kom rigtig meget, og alle de andre 80'er digtere. Så det var i den grad en lille parisisk café, som havde dansk kultur i sig. Ja, det var jo ligesom Café Danturel, der blev kendt for at være sådan digternes dagligstue, men Sommersko var det faktisk også enormt meget, fordi altså de udgav jo selv lyrik, og der var mange kunstnere, der samledes her. Ikke? Altså, nu har vi jo ikke selv været der dengang, det virkelig var kunstnernes højborg, ikke? Men man sagde jo ligesom, at man hængte udgivelserne op ned fra loftet, så man kunne læse digtene og den poesi, der ligesom udkom på forlaget. Forlaget. Ja, præcis. Og det, der var særlig interessant ved, at digterne gik på café, det var jo noget, man ikke havde gjort før. Mm. Altså, det var jo ikke sådan en, det var jo ikke sådan en salonting at være digter. Det var sådan noget, man læste om, at der blev gjort før i tiden i Paris, for eksempel. Ikke? Men det blev fuldstændig naturligt del det med, at digterne kom udefra at komme ind til København og brugte København, som det København var blevet. Ikke? Altså det var jo også blevet en caféernes by, og Sommersko var jo, som du nævner, den første som parisisk inspireret. Så derfor så var det jo fuldstændig oplagt at tage på café og sidde og drikke kaffe, måske en lille øl, snakke lidt om det forskellige ting. Måske få lidt mad, ikke? Hvis der var råd til det. Altså den der fornemmelse af København som en storby kom også ligesom frem der, og den var 80'er-digterne virkelig gode til at gribe. Rigtig meget, og det var også altså et berygtet sted, men det var jo også et sted, man kom, fordi man vidste, det havde en historie, ja. En kulturel historie i byen. Så det er helt sikkert et sted, som jo så i dag er blevet lavet om til en butik for el-cigaretter. Ja. Men sådan ændrede alting sig, og den er blevet opdelt, så der ligger noget andet inde ved siden af. Så man kan ikke rigtig genskabe billedet, men det lige her er der virkelig meget, meget, meget kultur. Dansk. Digterkultur, der er blevet skabt, eller inspireret, eller talt igennem, eller altså sådan, der er i hvert fald blevet... Ja, det er jo lidt sjovt, at det, der ligger der nu, der står der en ny måde at opleve tobak på, og dengang var det jo faktisk en ny måde at opleve det at være kunstner og digter på, ikke? Man kom jo ud, man sad jo ikke op på sit kammer, som myten var, og skrev og skrev og skrev, og så gik man ud. Man var også ude, man var også ude at opleve, og på den måde jo, på en eller anden måde, er man jo også en forløber for den der tendens, der er kommet også i dansk litteratur i dag med skrivekollektiv, og folk skriver op imod hinanden, og hjælpes ad og taler om tingene. Det er, altså, litteratur og poesi er ikke længere noget, man sidder i en lille hule og skriver, og så går man ned til klarboderne lige herovre i Gyldendal og afleverer manuskriptet, og uden der er andre, der har læst det. Altså, det er ikke, det er blevet mere kollektivt ting, og noget, man kan tale om og diskutere. Ikke? Og det starter jo meget på caféerne i København i 80'erne, i hvert fald den danske version af det. Ja, så det var virkelig sådan en kniv i hjertet på rigtig mange. Selvom caféen havde ændret sig, selvom den var blevet allemands... Ej, på en eller anden måde. Alle gik på Sommersko. Det var ikke bare, fordi man var en kulturel person senere hen. Men det er stadig et sted, der har så meget historie. Helt klart. Det må vi ikke glemme, selvom det byen fornyer sig. Mm. Og et andet sted, hvor byen har fornyet sig, kunne man næsten i parentes sige, desværre, tænker jeg, at vi skal gå hen nu. Krudts Carport, som er et legendarisk sted, og et af Strunges stamsteder at komme, når han ikke skrev. Så jeg tænker... Det er et sted, hvor man også fik lov til at lave oplæsning og sådan noget, men det kan vi snakke mere om. Det snakker vi om, når vi kommer derhen. Lad os komme afsted. I byen. Om natten er der lys på gaden. Husene er vågne. Deres øjne står på klem. Og suger energi fra neonlysets stjerner, fra bilernes tåge, fra den ensommes tanker. Der lader husene op, til al natten er absorberet af murene, af gaden, af de sovendes fælles drømme. Og dagen kryber over byens tage, rejser sig op seende os, er hele tiden tavs til stede
med sit lys og sine sanser, der sanser alle vores indtryk, suger energi til nye dage, suger energi, der udlades i stemmerne i kroppene, der bevæger sig, mens farver eksploderer med sekunders fart. Vi ved af erfaring, at hvert øjeblik kan natten komme, selvom vi har lært at undgå den, og en dag vil beherske den, betragte den, mens vi ved, at dagen vil komme med sikkerhed, med ordene, bevægelserne, øjnene, der ser, eksplosionerne, der giver lyd af sig selv, til nye stærke toner, samlet i bunder til ukuelige akkorder. Fire er nok til at sige det. Fire er nok til at udlade energien fra alle vores hemmelige billeder, drømt, mens husene var vågne. Den 25. marts 1985, der var det en meget stor dag i 80'er-digternes tidsramme. Det var her Michael Strunge, han ligesom sagde farvel til ungdomsdigtene med en oplæsning herinde. Dengang hed det Krudts Carport, det gjorde det faktisk indtil for ganske nylig. Og det var her Strunge inviteret indenfor at læse det op for venner og bekendte. Og indtil den dag Krudts Carport lukkede, hang der faktisk et billede af den oplæsning i baren. Det var med til at definere den her 80'er stambar, det her 80'er viskested, hvor Strunge kom rigtig meget, og hvor digterne helt automatisk også flokkedes. Og den 25. marts var også den dag på den oplæsning, hvor han ligesom på en eller anden måde fik defineret det, han kaldte unge Strunge. Altså en håndfuld digte, som på en eller anden måde definerede ham som den unge digter. Der er jo noget med Strunge i forhold til, hvordan han læser op. Han er jo kendt for at være, hvad skal man sige, en eller anden form for personer, som indtager en masse forskellige identiteter og har sådan en eller anden løs måde at forstå identitet på. Altså han spiller nogle roller og har lidt sådan et spil med sig selv og med andre, men når han læser op og læser sine digte, så er det som om han går ind i rollen på en helt anden måde. Han spiller en rolle. Han læser op, og han er tro mod ordet. Du ved, i dag er det meget sådan noget med, at forfatterskoledigterne læser op og har en bestemt tone, eller man skal på en eller anden måde lave en oplæsning, som er fængende. Og måske spiller man et lille skuespil, men han synes, at ordet var det vigtigste, det skulle stå klart frem. Og han var kendt for simpelthen bare at læse op, så teksten fik lov til at være det centrale. Ja, det der er meget interessant ved det, du siger, det er jo, at Strunge jo netop var meget inspireret af en mand som David Bowie. Bowie, som jo virkelig skiftede identiteter hele tiden, og det gjorde Strunge jo også, ikke? Altså, Strunge var jo også kendt som en mand, der udgav under et pseudonym, Verdenssøn, udgivet under Simon Lack, anmeldte i Politikken af Michael Strunge selv. Altså han legede med hvilke personer han kunne være, hvordan han skulle se ud, var det neglelak på, var det make-up, hvordan skulle han klædes ud, men ordene, dem legede han ikke med. Det er jo ikke så mange oplæsninger, man har bevaret af ham, men det var jo meget ordet, der kom frem, der spillede han ikke noget. Og der er sådan en misforståelse af, at han jo godt kunne indtage en rolle og gøre et eller andet, men det gjorde han altså ikke med sin poesi. Der lå han virkelig poesien tale selv. Så jo, han legede med ordene, og han legede med sproget, men han legede ikke med sin fremførsel af det. Og han gik meget op i, at det skulle være teksten og det rene ord, som var i centrum, ikke? Ja, det her sted blev og var, som du også sagde, et sted, hvor folk kom for at være en del af denne her 80'er tendens, der var i digtningen og sådan noget. Men det er også et sted, hvor generationer efterfølgende er kommet. Vi er også kommet her. Vi har kigget på billedet af Strunge, som er hængt på endevæggen, og fået en whisky eller en øl. Eller, altså, det er ikke en bodega, eller det var et pænt sted, men stadig et mørkt, hyggeligt rum.
i byen, lige ved sådan af kartoffelrækkerne her, ikke? Altså, det er jo på kanten af kartoffelrækkerne, så det er jo mondant, men det er også som om, at det binder et eller andet sammen, altså værtshusæstetikken, som man kendte fra København tidligere, og det nye caféliv, som man blandt andet. Det var jo altid muligt at få noget at spise på Kruts Carport. De var jo indtil de lukkede sidste år jo også kendt for at have en chili con carne, som folk kom for at spise, men de havde så også et enormt udvalg af whisky og øl, og 80'er-digterne kom her jo for simpelthen at spille øl på deres sanser, diskutere litteratur og poesi, og jo også bare for at være strunge både lige rundt om hjørnet og kom her rigtig meget. Og det var jo sådan et vandingshul i virkeligheden for mange 80'er-digter, og så jo især ham, ikke? Jo, og det var også en stor trist ting. Altså, for det var en epoke, der var slut, da det skulle lukke, og det var jo altså også folk, der aldrig nogensinde havde levet, mens Strunge havde været der, som blev ramt af det. Altså kulturpersonligheder, københavnere, der er mange ting, der er knyttet til det her sted, som ligger her i Østerfrimarksgade. Og jeg vil også sige, noget af det, der virkelig, virkelig definerer den tid og den måde at digte på, er, at man som udefrastående, når man læser de digte, forstår, hvad København er. Altså, det er nogle af de mest tydelige portrætter, som man både kan smage, lugte og nærmest høre, ikke? Fordi det er så koncist beskrevet på så mange forskellige måder med mange forskellige stemmer, men Strunge var en af dem, der virkelig sådan formåede at bringe 80'ernes København frem, og det gør han stadig, når man sidder ude på gymnasierne i dag og læser hans digte. Ja, og det var jo også det, der ligesom skabte genklang, ikke? Altså sidenhen, ikke? Han blev jo stor efter sin død, hvor han var helt var stoppet med at udtrykke sig. Og den skal vi jo også beskæftige os med, fordi det var jo lige rundt om hjørnet her i Webersgade, at han endte sine dage. Så spørgsmålet er, om vi ikke lige skal gå rundt om hjørnet og rundt vores lille vandring her. Så gør det. City. Bussens pludselige opdukken med den kølige luft i midnatten, får byen til at kravle ind i årene. Hun er her. Ilten summer, lyset blænder, strømmen glider afsted med tiden. Bilerne farer forbi, på vej til alle andre steder. Hun er alene. Øjnene tørrer ind, murene revner. Gennem årtier dækkes gaderne af snavs. Hele tiden lyset, om dagen solen, om natten stjerneneon. Bussen fortsætter, og hun svæver hen ad fortovet, ind i døgnkiosken og lader op, hjem til rummet og sove ind i mørkets vægge. Men hun slipper aldrig helt væk fra lyset. Nå, nu står vi jo så foran nummer 17 i Webersgade her i på Østerbro i København. Det var her, Michael Strunge han boede, men det var faktisk også her, han ulykkeligvis døde. Det var den 9. marts 1986, så sprang han simpelthen ud af vinduet på 5. sal til ordene, som også står på mindetavlen her. Hvad står der? Det er så fint. Nu kan jeg flyve. Nu kan jeg flyve. Det var det sidste, han sagde, og derefter så døde han desværre. Altså det er jo, vi kommer jo lige over fra, hvor Kruts Carport lå, ikke? Hvor han ligesom havde sagt farvel til unge Strunge med den udgivelse. Og man aner jo stadig ikke helt, hvorfor Michael Strunge hoppede ud. Vi ved, han havde nogle psykiske problemer, og et råb, som nu kan jeg flyve, er jo et meget voldsomt postulat, ikke? Så, om han var under indflydelse af noget, eller det ved vi jo ikke, men vi ved jo i hvert fald, at han efterlod sig jo virkelig både en status og en arv, ikke? Altså han havde været med til at definere den her nye tid i dansk lyrik, og det, at han sprang ud og døde som 27-årig, skrev han jo så også ind i en klub, Klub 27, som man jo kender fra især rockmytologien, ikke? Med Janis Joplin og Jimi Hendrix og Jim Morrison og sådan nogle. Yes. Amy Winehouse er nyere, ja. Altså, det er jo klart, at det har været med til at ikonisere Strunge på en eller anden måde også, ikke? Altså, den unge digter, der aldrig blev gammel, ikke? Altså, ja, det er også det, man snakker om i forhold til, at man den dag i dag stadig. Altså, jeg tror ikke, der er nogen, der har gået i gymnasiet, og stadig den dag i dag, som ikke sådan har skulle igennem Strunge. Fordi han er
et stort billede af sin tid, men det kan også være, det har noget at gøre med hans død. Selvfølgelig også i den grad, altså allermest hans ord og hans værker, ikke? Men ja. Og så er hans poesi jo fandme voldsk, ikke? Altså der er en ungdomsglød i det, der er både en vrede, en nerve, en forelskelse, altså mange ungdomsfølelser på en eller anden måde er der jo, ikke? Og man aner jo ikke, hvad det var blevet til, hvis Strunge var blevet ved med at skrive, om han havde kunne holde den glød. Altså vi har jo set mange af 80'er-digterne gå i mange forskellige retninger, ikke? Søren Ulrik Thomsen var jo rigtig, rigtig stor på samme tid med Strunge. Så lå han jo sådan relativt stille i nogle år, pludselig bragede han igen med Røste Spejler og blev en af vores helt store digtere nu igen, ikke? Så man aner jo ikke, hvad havde Strunge, han kunne blive med at genopfinde sine personer. Ja, hvad havde han drevet det til? Ja, og også, når man siger, han formåede alligevel at lukke et kapitel på Kruts Karbord på en eller anden måde med sin ungdomsdigte eller unge Strunge. Men sådan, man kan jo heller ikke lade være med at spekulere i, om det var derfor. Nej, det ved man. Det aner man jo ikke. Man ved det ikke. Når vi står her, så synes jeg, der er noget rigtig fint ved at stå i det gamle København, ved de gamle huse, jeg stadig mindes. Men jeg føler godt, at man sådan kan fornemme, og højden på huset og sådan noget, det er lidt en underlig fornemmelse, man får, ikke? Fordi man går tit bare forbi. Og så kan jeg kan også ret godt lide, at skiltet er så enkelt, at der står Michael Strunge, født der, død der, og så hans sidste ord frem for sådan en længere fortælling om, at det var her, Michael Strunge kastede sig i døden, eller som man jo kan finde rundt omkring i København. Her blev der skrevet den og den sang i det her det år. Her er det sådan meget enkelt, der skete noget her, men hvis man ikke kender historien, så må man selv undersøge historien, ikke? Altså gå på opdagelse i byen, og der ligesom, kunne det så godt have været som et gjorde, langt citat fra et stik, ja, selvfølgelig. Men jeg kan ikke lade være at tænke på noget, som Anne-Marie Maj, som er litteraturforsker, som var ven af Strunge også, fik sagt omkring hans dødsfald her i interviews og sådan noget efterfølgende, at det var ligesom om, at han havde det her digterprojekt, som han druknede lidt i, og lige pludselig, så var det også det, der tog livet af ham. Det er lidt hendes fortolkning i forhold til, sådan, hvorfor han hoppede ud på 5. sal her. Ja, fordi man kan jo ikke, det er jo selvfølgelig klart, og det var jo også det, vi snakkede om lige da vi kom her, ikke? Altså, skrev han sig selv ud? Altså, var han i virkeligheden færdig? Altså, var det det, han ville drive dækningen til? Eller var det et magisk øjeblik, der... Det aner vi jo ikke. Men der er jo selvfølgelig også en grund til, at han har fået en mindeplade, ikke? Altså, hvorfor tror du, at Strunge på den måde stadig er læst i dag? Altså, fordi han jo skrev digte, som ikke bare selvfølgelig handlede det om 80'erne, om den tilstand, der var der, men på en eller anden måde er de også meget universelle, rækker ud over sin tid og taler stadig den dag i dag til ungdommen eller til ungdommen i en. Altså, på en eller anden måde er det sanser, følelser, et jeg, en observation af en virkelighed, som på en eller anden måde stadig den dag i dag sådan kan snakke. Til os. Altså han, det kan man jo sige, han forblev jo evigt ung. Det han har skrevet, det er evigt ungt på en eller anden måde. Det er meget universelt i forhold til at føle og sanse og opleve noget. Ja, og man kan jo sige, han forblev jo evigt ung, ikke? Altså han kastede sig jo ud og forlod verden som 27-årig. Og hans digte er dermed jo også evigt unge, ikke? Altså det er jo de der... Det er jo nogle meget unge følelser, der ligesom bliver skrevet frem med fascinerende. Stærke unge følelser, uden tvivl. Jeg vil helt sikkert sige, at Strunge han har formået at lave et evigt aftryk på, ikke bare sig selv, men særligt på København. Byen bruser uden omkring. Gennem natten lyser biler. Mellem huse som klipper går menneskene af unævnte ruter på vej mod søvn og fred. Bølger af mørke slår mod min rude, mit værelse et stille fyrtårn. Se, her er krop i live. Kattes skrig er mågers knirken. Under mig er drømmedybet, billeder strømmer uoplyste. Gennem kilometers kloakker, stemmer i gaden slår op mod mit lys. Jeg ser ingen gå forbi, jeg kender ingen, slukker lyset for at synke dybt i varm hvid drøm.